det er kun computeren, der gør videoen, gør ikke? Nå. Hej, og ja, så vi vil rigtig have lagt en video ud, hvor jeg var fuld, men den hakker sådan, så det er ret dumt, så det gad vi ikke. Og så skal vi snakke om yndling. Nej. Det sagde du også, da du var fuld. Vi skal snakke om julegaver. Jeg har fået ikke så mange, fordi at jeg har ikke en stor familie. Men jeg har fået et headset. Forresten, jeg kan ikke vise mine gaver, fordi jeg er ligesom oppe ved Grumle, så. Ja. Og så har jeg fået en My Chemical Romance trøje, du ved, den der California. Shit. 2019. Så har jeg fået nogle bukser. Og My Chemical Romance CD. Og en De Eneste To CD. Så har jeg fået koncertbillet til De Eneste To. Fra mig. Ego. Ja. Oj. Hold op med at sige oj. Undskyld, jeg skal nok prøve at være. Skal jeg også lade være med det der. Og så billetterne er her. Altså de her billetter, ikke også? Mener det ikke? Hun er skaldet. Ja. Hun har klippet mit hår. Også det. Ja, men det er i hvert fald dem her, som jeg skal til koncert med. Her den 28. januar. Sammen med mig. Ja. Så ugens link. Ugens link, det bliver sådan 2 snegle. Julesnegle, ved den der reklame med og så er sådan en snegle, der kan stikke ud. Godnat! Den elsker jeg, den er rigtig hyggelig. Den er søg. Og fordi jeg har taget den, det er fordi at... Ja. Hvorfor har jeg taget den? Fordi jeg elsker den. Jeg griner hver gang. Hun er sådan stadigvæk lidt. Nej, det er fordi jeg har slået hovedet. Jeg kom til skade, jeg var fuld, jeg slog hovedet ind i væggen. Det var min skyld, jeg undskylder. Jeg har fået en gigantisk hue. Eller den er ikke så stor med, men den er fed der med. Jeg ved ikke, hvad man hedder det. Vi skal ud og svømme i morgen måske. Ja. Skal jeg prøve at redde hende, hvis hun er ved at drukne, i tilfælde af, at hendes hoved lige pludselig fucker op, men det gør det ikke. Nej, fordi det er altid fucker op. Nemlig. Men ja. Er der egentlig andet? Vi har været ude og kigge på hunden i dag. Ja, og sådan små brutte nutter. Sådan nogle små chihuahua-dimser. Ja, hold kæft, jeg var sød. Det var sådan en... Det var simpelthen nødt til at tage dem alle sammen med hjem, men der var 19 eller sådan noget. Ja. Altså indenfor ikke, og der var der ikke 19, men i alt var der 19. Og så var der også en gravhund. Den hed Siva, jeg tror. Ja. Men jeg tror, den der hund der, som min lille søster spurgte, hvad hed, jeg tror, det var den, der hed Nelly. Det gør man. For det er den, du prøver at få til at sitte. Hvad? Du prøver at få den til at sitte. Nej, det gør jo den der anden, den gamle. Det gjorde du også. Men så også Nelly, sit. Og så siger den, så prøver du at få den til at dække, så reagerede den ikke. Nå. Det kan jeg ikke huske. Men jeg husker også nogle meget random ting. Ja. Men så er det i hvert fald det, var det ikke? Jo. Så vi siger... vi ses, og godnat. Hej hej! Det virker ikke den. Godnat.